dag vinde i Fortnite med de her briller på. Og jeg kan absolut ikke se en pind. Så jeg tror, det bliver ret svært. Inden vi lige starter, vil jeg altså lige sige, at grund til, at jeg skal lave den her video, det er fordi, at jeg er i gang med at optage en video til David Jæger-kanalen. Og det er simpelthen en video, hvor I derude bestemmer hele min dag. Måden, jeg får den her challenge på, det er altså inde på min Instagram. Så hop lige ind og følg min Instagram, hvis I altså ikke allerede har gjort det. Det er bare david.jæger. Så kan det altså være, at I kan komme med i fremtidige videoer, hvor jeg laver sådan en her type content. Inden vi også lige starter, tænker jeg lige hurtigt, at vi prøver at se, om jeg kan gå ind i itemshop og skrive min egen supporter creator kode, imens jeg har de her briller på. Supporter creator der højre hjørne, der står allerede Dudex, kan jeg se, og så kan jeg trykke search, så jeg simpelthen brugt min egen supporter creator kode med de her briller på. Så hvis jeg kan gøre det med brillerne, så kan I simpelthen også gøre det. Skriv det lige ind og gør det, det vil være mega nice, hvis I altså selv spiller Fortnite. Og lad os så komme i gang med den her video. Hej Niklas, så er vi klar til at lande, hva'? Ja, det er i hvert fald lavet. Ja, jeg kan ikke se en pind. Du siger bare, at altså, du skal sige, når jeg skal hoppe. Nej. Ja. Okay, så lader jeg hoppe nu. Kan du se, hvor du er? Nej. Gør vel lidt, jeg kan zoome ind. Jeg er... Kan du se det blå der? Ja. Så lander du der. Men jeg ved ikke, hvor jeg... Gør jeg det? Ja. Jeg lander i... Okay, vi lander der. Er jeg på vej den rigtige vej? Den vej, jeg kigger mod nu. Ja. Jeg synes, det er den sværeste challenge, jeg nogensinde har lavet, tror jeg. Jeg kan ikke se noget som helst. Er der nogen ved mig? Kan du hvad se kan det? Hvad ja, kan du se? Det hele er sådan firkantet og så videre. Firkantet? Ja. Er der nogen? Nej, det er sådan... en bot eller et eller andet, jeg dræber. Jeg kan se dig! Jeg er her. Ja, hej! Hej! jeg kan se dig lidt. Er jeg helt firkantet? Lidt. Men det er faktisk nemmere, hvis jeg... Ej, hvor er det irriterende med de her briller her. Det er nemmere, hvis jeg sådan har det ene øje lukket, faktisk. Okay. For så forvrænger det ikke billedet. Så, altså jo, det er stadig meget forvrænget, ikke? Jeg kan se det ud igennem nogle firkanter, men jeg kan se bedre med et øje lukket. Så det gør jeg altså. Der er noget her. Ja, hvor mange er tilbage? 88. Okay, det er ret mange, er det ikke? Jo, du kan bygge en væg foran dig. Det er altid noget. Jeg kan ikke finde den der. Ja, jeg kan godt bygge. Altså, hvis jeg vil bokse mig op, så er det jo bare... Nu kan jeg så ikke det ud. Du sådan kender der. Det. Ja, jeg ved godt, hvordan man gør, ikke? Jeg har faktisk spillet Fortnite før, jeg ved ikke, om det kom bag på dig, men ja, det har jeg faktisk. Nej, det vidste jeg ikke. Det eneste, jeg synes, der er nøjeren, det er, at jeg ved ikke, om optagelsen er i gang, eller om jeg kommer til at trykke på min stop optagelsesknap, fordi... det håber jeg ikke, at gøre. Det synes jeg er en dum tjeneste her. Så er det helt ja. Hvis jeg får et killing, så er jeg meget imponeret. Ja, det er jeg også. Det her, altså, det er seriøst den sværeste challenge, jeg har lavet, tror jeg. Den her tager jeg lige. Åh, der er nogen! Nej! Hjælp! Boks dig ind, jeg kommer. Nej, jeg nakker ham. Åh nej. Jeg nakker. Der er en her på mig. Jeg kan se ham her. En. Har du ham? Gør jeg nakker en anden en. Der kommer helt nyt skot. Der kommer gør der kommer flere. Ja, mener du det? Han står lige der. Ja, der kommer helt nyt. Altså, jeg har bokset mig op. Du må lige komme og hjælpe her. Vil du ikke have et kill? Du skal prøve at få den. Okay, jeg nakker ham. Ja, han står lige der. Hvor er han henne? Jeg ved ikke. Han er her. Ja. Hvor du kill? Jeg ramte ham! Jeg kan ikke få et kill! Niklas, kom og hjælp! Nej, du bækker! Hjælp, jeg dør! Bro, jeg dør! Hvad fik du ind? Fik du ham? Du fik ham! Nej, jeg fik ham da ikke. Skød jeg. Det tror jeg altså ikke på. Jo, du gjorde. Hvordan har jeg fået et kill? Jeg synes ikke engang, jeg skød. Nej, hvad der står, jeg fik ham? Hvordan fik jeg ham? Ja, du fik ham jo, det ved jeg godt. Nej, det går du med. Det går du med her, David. Går det efter dig? Ja. Åh nej. Jeg har en taktik, bare roligt. Jeg skal ikke dø her. Er du i live? Ja. Åh, nej. Det er easy, det her. Har du fået nogen? En crack. Jeg er død. Nej. Jamen, jeg har en taktik. Bare rolig. Så er jeg i gang med min taktik her, vil jeg bare lige sige. Der er rigtig mange, og de er ikke dårlige. Nej, det er jeg heller ikke. De kan i hvert fald crack 90. Ja. Det er meget svært det her, vil jeg sige. Altså, jeg kan ingenting se. Jeg kan ikke engang få en bot. Så men altså, jeg har fået den her challenge af nogen inde på min David Jæger-kanal, vil jeg bare lige sige. Så skud ud til David Jæger-videoen, der kommer næste uge. Er der nogen? Ja. Der er lige kommet en ny det. Men ja, der er lige kommet en helt ny en. Han fik et kill. Ja. Tror du, jeg bliver opdaget her? Der løber ikke. Der kommer en ind i huset. Han løber mod dig, tror jeg. Jamen, det er da typisk det her. Nu kommer der et nyt hold igen. Der kommer en ny en. Der er mange. Det er helt vanvittigt, jo. Det er godt nok svært. Hvis jeg bare kom... Jeg skulle ikke have været død der, men jeg blev havnet lige midt i en fight. Hvad sker der, mand? Du skal tage kort 35 sekunder. Ej, jeg kommer ikke til at kunne løbe derud. 30 sekunder. Ej, jeg dør helt nu. Gør du det? Jeg tror godt, du kan, hvis du bare løber. De er jo fight. Du skal løbe nu, hvis det er. Ja, du kan. 82. Nej, okay. Oh, nej, de er fucker. Er der?
Ja, løb. 15 sekunder. Jeg aner ikke, hvor jeg skal hen. Nej, der er en lige bag dig. Nej, op. Ja, op. Byg. Åh, nej. Nej, du når det ikke. Hvor er det? 12 sekunder. 2 sekunder. Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se det nogen steder, så det gør det ret svært. Nej. Men det er da sejt, jeg overlevede det, hva'? Så jeg skal den her vej, ikke? Der er to crowns, oh my god. To hvad? Der er to crowns, der er døde. Når de har vundet. Okay. Ah! Nå! Nej, okay, han er med fik. Hvad skete der, må jeg se? Top 14? Men hvorfor er folk så gode? Jamen altså. Yeah, nå, vi må prøve igen. Nå, der er en by lige under mig. Ja, lige under dig. Land der. Vi lander her. Ja. Jeg har et våben. Nej, det har jeg ikke. Hvad er det her? Jeg har en shotgun. Se, hvor der er nogen. Ja, der er på ved tårnet der. Jeg har også en shotgun. Okay, ja. Oven af jer. Jeg skal finde en af jer. Der er en der, men det er med scope. Ja, det kan jeg ikke bruge så meget. Kom herhen. Nej, der er nogen. Oh my god. Du gør det nu, gør det nu. Nå, okay. Hvad laver du? Jeg ramte ham! Du får ham bare. Sådan. Nice, skal lade. Ja, nice. Har han ingen teammate eller noget? Hvad laver folk her? Hvorfor kom ham der bare ud af det blå? Træk den der. Skal lige nakke ham, jo. Hvad sker der? Jeg kan ikke komme ind her. Nej, han kommer der. Gør han. Okay, her. Han døde. Han døde andre. Ja. Nej, på mig. Død. Okay, nu kan vi slappe af. Prøv lige, kom her. Ja. Jeg popper den her. Du har bare stået tæt på mig. Jeg kan ikke se, om du er det. Jeg er lige foran dig. Nice, super duper. Og der er også minister. Nej. Ja, too late. Jeg bruger den hele. Jeg er ligeglad. Hvad er det her? Den vil vi gerne have. Kan du godt finde ud af den der... Hvor er det henne? Ja. Hvad? Hvor skal vi hen? Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Vi skal bare overleve det her. Det er dit job. Er det en, der har alle coinsene, eller hvad? Nej. Nej, der er skattekist herinde. Vi kan også gå efter bossen, eller hvad? Nej, der er skattekist derinde. Lad os se herover. Der er en skattekist de der steder. Er der ikke flere end en cirkel, eller er det bare mig, der ser syner? Der er en, to. Ja. Okay, og jeg så tre. Skattekist simpelthen. Har du fundet den? Ja. Jeg vil have det. Wow. Hvad er det? Okay, det vidste jeg ikke. Den vil jeg gerne have. Sådan der. Jeg har også vinger, men jeg tror ikke, du kan bruge dem. Nej, det giver jeg ikke have. Og så op til den næste. Den er heroppe. Nej. Jeg skal nok lade være med at tage den. Den der kan jeg godt tage. Hvad er det her? Den kan jeg da godt bruge. Du bliver nødt til at guide mig, jo. Hvor mange mats har jeg? Du har nok. Du har 100. Det er da ikke nok! Hvad mener du? Du bygger jo ikke alligevel. Jo, jeg skal da beskytte mig. Det er da det eneste måde, jeg kan overleve på. Okay, så far maps her. Kom her. Ja, hvor? Her? Ja. Så hakker du. Ja. Jeg ved godt, hvordan man farmer maps. Så kan det være nok. Så hakker du bare. Så bruger du venstre museklik. Hvad sker nu? Hvad er det her? Er det træ? Nej, det er en busk. Er vi inde i zonen? Ja. Ja, den er jo kæmpe. Okay. Kom, vi skal ned på tankstationen. Ah! Nej, er nogen, der snakker? Lad dig snakke, og ikke kig. Correct? Ej, jeg blev lige correct der. Okay. Hvad lille om er du? Knocked? Oj, hvad? Han er et HP, ham der. Der flyver. Flyver han? Jeg flyver. Hvorfor flyver du? Jeg ramte ham mega mange gange. Døde han? Du har lavet! Jeg skadede ham altså også meget, vil jeg sige. Jeg ramte bare mange gange. Jamen, jeg kan godt se det. Jeg nærkede ham med vingerne. Ja. Mangler du noget? Jeg har meget. Jeg tror, at der ligger en masse mats og sådan noget her. Kan du ikke finde noget sten her? En bedre AR kunne være rigtig lækker. Hvad er det her? Er der en red dot? Eller den nej, der red... Men den der. Hvad hedder den? Tag det der. Nemesis. Det er dem, jeg godt kan lide. Her. Der er der ikke noget heroppe. Jo, der er en lige der. Jeg har fundet et godt sted. Nej. Altså, nej, et godt sted at kigge igennem brillerne. Nå. Sådan okay. Lige på mit sigtekorn kan jeg se nu. Prøv at se, er du klar? Jeg rammer bilen. Okay, det er godt. Men jeg har ingen skud, har jeg? Ui. Mangler ikke af skud? Han glød. Nå, du har en lille allerede. Hvor mange af skud har jeg? Jamen, du... jeg kan ikke se dem. Jo, du kan. Du har 0. Giv mig nogen. Her. Tak. Se her, du kan også få dem her. Tak. Det er så altså virkelig godt med det scope, jeg har. Prøv at kigge på min skærm. Er det ikke et svært scope? Nej, det er sindssygt godt til det her med de her briller her jo.
Okay. Men du ved ikke, at du kan også tage det der night vision fra, hvis det er. Det behøver jeg ikke. Det, jeg siger, det hjælper jo. Nå, ja, ja. Men du... Nå, fordi du kan se de der farver. Ja. Du kan se personen. Ja, ja. Men find lige nogen. Vi skal nakke nogen. Ja, vi skal nakke nogen, og du skal have et kill. Ja. Det går ikke. Jeg får alle. Nej. Jeg ved ikke, hvor du er henne, vil jeg bare lige sige. Åh, ja, ja. Lige ud. Bare kom. Ja. Jeg kigger som aldrig før. Jeg kan ikke lede. Jeg leder efter nogen. Hvor mange tilbage? Der er 32. Nå. Der er 4 kills. Har vi 4? Ja. Hvor mange har jeg? 0. Nå. Øv. Okay, jeg mangler ikke mere sten, kan jeg se. Hvordan har vi fået 4 kills? Det forstår jeg ikke. Ja, det ved jeg heller egentlig. Du skal lede efter folk. Kom. Åh, oh, okay, det vil jeg gerne have. Vi tager bilen her. Nej, det så behøver vi ikke. Nogen. Nej, der er en coin inde i byen, er der ikke? Jo. Er der? Ja. Kan jeg... Nej, det kan jeg ikke. Sig til, hvis du ser dem. Ja, her, der, der, der. Marker! Jeg ser ham. Kom her, du har ham. Han er low. Jeg ved ikke, hvor langt væk han er. Okay, han er 1 HP. Lad være med at skyde, jeg har ham. Ja! Sådan. Jeg fik ham! Sådan. Woo! Let's go! Var der ikke flere? Det skal fejres. Kom, vi har ham her. Ja, ja, hvor er ham den anden? Og hvor mange skud har jeg? Hallo? Jeg finish ham. Jamen, hvor mange skud har jeg? Jeg finish ham. Let's go. Det kunne jeg da godt se, du hapsede det der, mand. Der er der godt nok en, der er gået der. Men. Jeg tror ikke, du kan ramme nogen med sniper, kan du? Han er sniper? Der. Hvor? Ja. Sig, hvor han er! Han er der. Han er der. Jeg får ham. Kom nu. Ja! Sådan. Let's go! Woo! Sådan, mand. Jeg fik ham, Niklas! Det går fremragende. Det går fordelagtigt. Det er som om, jeg sådan optræner dig, og du bliver bedre og bedre. Ja. Det er vanvittigt, det her. Hvorfor har jeg noget, jeg skal bytte ud her? Du må lige hjælpe mig. Nej, du har godt loot, men... Okay, super duper. Det er fint, det er fint, Ej. Det er fint. Nu løber vi op til det der. Tror du, der er nogen derop? Nej, jeg tror jeg ikke. Og der er heller ikke nogen bots eller noget deroppe, eller hvad? Jo, der er der. Prøv at skifte. Ja, der er nogen, der er nogen. Altså, det er jo ikke spillere, det er jo bots. Ja. Okay, det kan være, at jeg er blind. Okay, sådan. Vi nakker botsene, fordi så får vi det der kort, hvor vi kan se zonen. Ja, ja, ja. Ja, den tager du lige. Mistede jeg liv? Jeg har da mistet liv, hvorfor siger du ikke noget? Giv mig det big shield! Ja. Jeg er i gang, jeg er i gang. Sådan der. Okay. Nice, godt lavet, hvor mange tilbage. Hallo? Der er 15! 15! Det går da godt! Ja, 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 vi har det. Det er sindssygt der. Hvad er den næste zone? Led mig lige ud. Hvor er den næste zone? Det er her. Lige ud, kom. Ja. Mangler jeg match? Nej, 500. Kan jeg hoppe ned her, uden at dø? Skift materialer måske hen til en anden. Sådan der. Fix der. Tag dem. Hvorfor? I stedet for hvad? Jeg tror, i stedet for medkits. Nej. Jeg skal ikke bruge børsten. Jeg kommer alligevel ikke til at skifte over. Godt, vi sætter os ind i en busk i den næste zone. Vi kan jo se 2 zoner foran, ikke? En busk? Okay, vi skal den her vej. Hvor er du? Ja, her. Bag dig. Du ned? Nå, ned? Okay. Eller, ja. Den her vej. Ja. Skal vi op her? Det er klar over, hvor svært det her det er. Det er bare op ad den. Jeg spiller meget godt. Ja, jeg har flere kills end dig jo. Ja, ja. Kan jeg løbe op her? Hvad? Du er godt nok nøjeren med din... Altså... Okay, du kan faktisk have været død der. Ja, kunne jeg? Altså, jeg føler, at vi løber op på nogle bjerge eller noget. Der er langt op, yeah. Er der ikke det? Okay. Jo, der er langt op, men der sker ikke noget. Nej. Det siger vi jo bare. Jeg kører train. Okay, er det den spiller? Okay, vi er inde i den næste zone. Hvad vil du nu? Overleve og få nogle kills. Okay. Vi dropper det der busk nu. Ja, kan vi ikke godt please vinde det her game, fordi at jeg har sådan lidt ondt i øjnene snart? Jo, vi vinder det her. Øj, det er lyst det her! Det er helt hvidt på min skærm. Åh nej. David bliver blindet. Ja, hvad er det her? Den vil jeg da gerne have, ved jeg ikke det? Hvorfor siger du ikke noget? Oh my god, altså! Jamen altså, jeg skal holde øje med mit eget spil, og det går helt galt det her. Der er også en test her, du gider ikke informere mig om noget. Jeg tror lige, jeg har samlet Hvor mange bigs har jeg nu? Du har 3. Godt, og hvad havde jeg før? 3. Nå, hvad samlede jeg så op? Du havde 2 før. Hvorfor siger du så ikke noget? Åh, nej. Er der nogen her? Nej.
Hvorfor siger du så nej? Altså helt ærligt, nu må du simpelthen lige... Jamen det går helt galt, jeg bliver opdaget dig. Skal vi tage bossen? Jeg går op og nakker bossen. Bossen, som der er blevet dræbt, tror jeg. Er du sikker? Du kan da godt prøve. Jeg ved det ikke. Er der sådan et... Oj, kom herned, tag det her. Hvad for noget? Den er blevet dræbt. Nå ja, det er den også. Kom. Hvad skal jeg? Se her, jeg tror du kan lide det. Tag den jeg hopper ud over her. Nej. Her. Kan du lide den her? Ja, jeg kan jo ikke ramme noget med den, altså. Jo, det er sejt, hvis du gør. Så dropper jeg medkittelsene. Ja. Sådan, ja. Ej, det er seriøst okay, svært det her. Hvor mange skud har jeg? Du har masser. Du har max af alt. Nå, ja, det vidste jeg godt. Hvor mange tilbage? 10. Vi har 10 det tilbage. Ja. Vi skal men have det den. Det er gået langsomt. Jeg synes, du er nøjerne. Du vil helt herud til kanten og sådan noget. Åh, oh, nej. Ja, det er max nøjeren. Er det her zonen? Hvad er det, der bladrer sådan? Ja, er der et flag her? Ja, der er et flag. Okay. Ja. Det er ikke en spiller. Og der er en statue til? Her. Kan du se nogle skud? Kan du se nogle spillere? Du har en sniper og sådan noget. Prøv lige at gøre brug af den. Skal du have skud? Hvorfor skal du have skud nu? Nej, jeg skal ikke have skud. Jeg spørger, kan du se nogle skud? Nej. Jeg kan se, hvad du kan se. Men kan du ikke lige skyde nogen? Skyd lige nogen. Det er lidt kedeligt. Der er nogen, der riftet. Hvor? Okay. De er ude fra zonen. Dem der er coin, de er derude. Der er en der. Nej, jeg har jo samlet et andet våben op nu. Du kan jo ikke bruge... Åh, nej. Hjælp mig lige op til det gamle våben. Hvad er der galt? Hvor er det gamle våben? Hvor er han? Der er skud. Jamen, det er ikke skud. Hvad skal du? Jeg skal have det gamle... Med mit gamle skub, hvor jeg kunne se det røde, du ved. Altså, Ja, nice. Men der, ja, jeg bliver nødt til at bruge den her, det her våben, fordi der er det der skub på. Det er langt bedre. Så vil jeg hellere det, end at skade noget. Der er nok. Der er nok lige hernede under os. Hvor? Hernede, men du må ikke stå på kant. Ja. Marker dem! Jeg ved ikke, hvor de er, men de er hernede. Kan jeg hoppe ned her? Ja, du kan hoppe ned nu. Kan jeg det? Hey! De er altså sniper. Marker dem! Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvor er de henne? Ja, der! De kommer! David, væk! Kom, løb! Han nakker ham. Nej. Ej, de er gode, dem her. Ja, jeg er død. De er rigtig, rigtig gode, dem her. Ja. Nej. Niklas! Nej! Jeg har sindssygt ondt i øjnene lige nu, jo. Ej, oh, jeg har fået sådan nogle her. Au, mand. Jeg vil blive totalt blind nu. Niklas, jeg tror altså ikke, den her challenge den er særlig nem. Jeg tror altså, vi bliver nødt til at give op, men vi fik en... Så hopper han ned og dør! Hva? Skal han lige dræbe. Jeg har virkelig ondt i øjnene nu. Det har jeg virkelig. Jeg kan ikke have dem her på igen. Men det var altså en virkelig svær challenge. Vi kom på altså på en fjerde plads. Jeg fik nogle kills, og jeg synes, det er okay. I hvert fald, jeg håber, I nyt den her video. Hvis I har smidt kæmpe like, og søg ned og subscribe, hvis I er nye. Det var videoen inde på David Jer-kanalen, der kommer i næste uge, som der bestemte, at jeg skulle gøre det her. Jeg tror, den kommer på lørdag. Ja, tak for at se med. Ses i næste video. Hej hej.